Tutorials med Max Rahlin. Velkommen til en ny episode af Tutorials med Max Rahlin, og i dag så skal vi lave lava-effekten fra Nicky Topgaards vulkan. I videoen der flygter han fra en masse lava og sådan noget, og det ser sådan her ud, som I kan se på skærmet. Og det vil vi så prøve at genskabe i dag. Programmet jeg bruger er After Effects. Det koster desværre penge, men der er en gratis prøveversion på 30 dage, tror jeg. Og det er nok til, at du kan lave den her effekt. For det tager kun nogle minutter at lave, faktisk. Så du starter med at tage dit klip, du gerne vil lave effekten med. Træk den ind her. Og her har vi den så. Og for at importere, så dobbeltklikker du. Men her er vores klip. Så går vi over til det punkt, hvor vi gerne vil have, scenen skal begynde. Og det er bare her. Det er et passende sted, synes jeg. Okay. Så jeg vil gerne have lavet, det går til det her trin, og så rundt om. Så for at gøre det, så tager vi vores lava-effekt, og det er en lava-effekt, der bare er blevet downloadet fra YouTube. Jeg linker lige til videoen. Det er en gratis effekt, som du kan bruge. Men det er bare en video af noget lava. Sådan der. Og jeg er ret sikker på, at det er også den, at Nicky bruger. Men du trækker den ovenpå laget, så den fylder hele billedet. Så trykker du T. Det tager gennemsigtigheden op. Og så skruer du ned til omkring måske 30, så du kan se, hvad der foregår. Så går du op her i menuen, tager den her pen, og så skal vi skabe en maske. En maske er et klippeværktøj, som du kan. Hvis du laver en maske her, så vil lavaen kun være inde i den her maske. Så vi starter med at tegne der, hvor lavaet skal være. Det skal gå herfra. Op her. Rundt om der. Ja. Ja. Tegn. Ja, sådan der. Så tegner vi ud. Så det ser realistisk ud. Og så slutter vi bare masken af ved at ramme det sidste punkt. Eller ved at ramme det sidste punkt med det første punkt. Så nu kan I se, at lavaet er inde i vores maske. Så trykker du T igen. Eller ja, og så skruer du op for gennemsigtigheden. Som I kan se nu, så er der nogle små fejl. Hvis der er nogle små fejl, så kan du altid rette dem til igen. Ved lige at tage masken lidt længere op. Så nu har vi en maske. Men det ser ikke fantastisk ud, som I kan se. Der er lava, men det skal også se realistisk ud. Så folk tror, at der er lava i dit hus. Så det du starter med at gøre, er at trykke F her. Så kommer der en, der hedder Mask Feather. Feathers. Og så skruer du den lidt op, og det gør sådan, at kanterne de ikke er lige så skarpe. Jeg er ligesom gammel at lave en tutorial her, bro. Til hvad? Til hvordan man laver lava. Okay, bro. Det kommer med i videoen, det der. Og så trykker jeg. Ja, det skal ikke være for meget. Det skal bare lige være sådan det ser anstændigt ud. Sådan der. Det er fint det her. Så det næste vi gør, det er, som I har set i hans videoer, så er der sådan en streg, sådan en hvidlysende streg rundt om lavaet. Og det skaber vi med et plugin, der hedder Saber. Der er herover under Effects. Og den er det gratis plugin, og der er download ned i beskrivelsen. Så den henter du bare lige. Og så højreklikker du, trykker solid, og så sådan her, så sæt den her til sort. Tryk OK. Så nu har du en sort plade. Så tager du saber, hvilket du ved, saber som i lysvær, light saber. Og det her er hvad vi skal arbejde med. Så nu skruer du ned for opaciteten, så vi kan se igen. Og så tegner du der, hvor din lava. Ja, det behøver ikke at være helt præcist, fordi den der saber der, den er ret tilgivende, når det gælder præcision. Men tegn så godt du kan. Sådan der. Og så skruer du bare opaciteten op igen. Nu kan du se, der er ikke sket noget som helst. Men det vi skal gøre,
det er, at vi trykker ind under Customize Core. Saber Layer Mask. Så nu har den lagt sig på vores maske. Og hvis vi trykker Blending Mode her, hvordan den blender ind og resten af billedet, så går jeg ind under Blending Mode, og så tager jeg enten Add eller Screen. Add, den lyser lidt mere end Screen. Men I kan selv stemme. Jeg tager Add, er nok mere dramatisk, men du kan altid ændre den bagefter. Så går du ind under Preset, fordi lavværelse, det her ser jo ikke godt ud. Og så tager du Fire, og det skaber sådan cirka effekten, men der er en masse andre, du kan eksperimentere med. Og hvis den er en forkert farve, så går du bare ind under her, og så ændrer du. Det her, det ser faktisk godt ud. Og så er der en masse indstillinger. Altså, du kan gøre den mindre, eller muligt. Se, hvis den er for meget. Så vi skruer lige så stille her, indtil vi får en god størrelse. Og det her, det ser godt ud. Så hvis vi spiller den. Ja, det lægger en lille smule her. Men i hvert fald, hvis vi kører igennem, så kan I se, at den her Saber, den har sin egen animation, så det er ikke bare et stillbillede. Ja, det gider vi så ikke at mæsse med det der. Men det, vi er stadig ikke færdige nu, fordi at jeg vil gerne have lidt mere lys på, fordi lava, det er jo ikke bare sådan en sort masse, der skal noget lys på, så du laver en ny solid, new solid. Og den skal også være sort. Husk altid at være sort. Så går du ind under Effects and Presets. Så går du ind og søger. Så søger du på Light Ray. Så kommer den her CC Light Rays frem. Og så det første du gør, det er at tjekke Color from Source fra. Så nu tager den ikke. Nu lyser den ikke fra kilden af. Så tager du farven. Så tager vi en god stærk lava farve, helst gul eller orange, ikke rød, sådan lidt imellem, sådan der. Så tager du blending moden, add eller screen, det kommer an på hvor hård lyset skal være. Hvis jeg lige tager screen, så skal du ændre intensiteten. Det styrer hvor meget lys der er, og det her, det er radiusen. Så vi skal sådan sætte, nu sætter vi den ind under her. Og softness, det gør sådan, at der ikke kommer den der cirkel der. Nu skal vi lege rundt med effekterne, og så se. Så skal du indstille på de her tre. Og så se, når der kommer et godt punkt. Måske skal den være lidt mere rød. Sådan der. Som I kan se nu, hvis jeg slår effekten fra, så gør det en stor forskel. Det ser meget bedre ud sådan der. Så hvis du vil, så kan du tilføje nogle flere effekter for at gøre det mere realistisk. For eksempel de her gnistre. Dem kan du også hente gratis fra internet af. Husk at det helst skal have en sort eller grøn baggrund. Sort er allerbedst. Så tager du Add. Det her er måske lidt meget, så jeg trykker T og skruer lysstyrken en smule ned. Så det bare er sådan der. Godt. Og så tager jeg også lidt røg ind, fordi det synes jeg ser godt ud. Så spruller vi hen til der, hvor røgen den er i billedet, sådan der. Så tager vi blending mode, og så tager jeg screen. Så flytter du lidt hen, hvor du gør, ved at trykke S, og så gør du størrelsen, så kommer størrelsen, indstillinger frem, og R, så kommer rotation, så indstil den. Sørg for, at alt er i billedet. Og så skruer vi ned for opacitet. Når vi lige går igennem det her, så ser det sådan her ud. Men jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke gider spille. Det er simpelthen, fordi min computer er svag. Men da jeg lavede den her uden at optage, så gik lavaet alt for hurtigt. Så for at fikse det, så går højre klikker du på lava. Lava lavet. Så går du under time. Det betyder tid. Så time stretch, tidsstræk. Så kommer de her indstillinger frem. Og hvad det gør, det er, altså jo mindre tallet det bliver, jo kortere bliver filmen.
Så 100 er normal hastighed, så 50 det er to gange så hurtigt. Men det vil vi ikke have, vi vil have den går langsommere, så vi tager 200. Så nu går den langsommere, men det kan min computer ikke vise, fordi den er lidt svag. Sådan der. Så hvis vi går igennem, så kan jeg se, ja, nu træder jeg ned i level. Så den sidste, vi skal gøre, det er, at vi markerer alting. Ctrl A, så trykker du Ctrl Shift C, så kommer der en pre-compose frem. Det betyder, at du samler alt det, der er markeret, ind i et lag. Så trykker du OK. Så nu har vi det hele i et lag. Hvis vi dobbeltklikker på laget, så kan vi komme ind og ændre alt det der. Men nu går vi til helt tilbage. Så har vi hele laget her. Okay. Ja, den gider jeg ikke at spille. Det er... Ja, okay. Nå, den gider jeg ikke at spille, det er også okay. Fordi den sidste effekt, vi sådan set skal have på, det er, at når der er varme i naturen eller et sted, så kan du godt se, at der er en slags sløring i luften, eller at du, når du kører på vejen, og der er varmt, så er der sådan lidt slør og billedet af dit syn. Det bliver lidt underligt og sløret, ikke? Det skal vi sætte ind. Så søger du på Turbulent Displays, den er her. Træk den ind på dit billede. Nu kan I godt se, at det er lidt overdrevet her, hvis vi skruer den lidt ned. Size og amount, dem skal jeg lige sådan der. Så går jeg hen til starten af billedet, og så holder jeg shift ned, og så trykker jeg på alle de her uger, og så trækker jeg bare ned, mens du har shift ned, så kan du slippe på shift. Og hvad det her gør, det er, at det sætter et keyframe, og et keyframe, det er et en slags animationspunkt. Så hvis jeg går herover, vi har et keyframe der, går herover, drejer lidt på den her, gør den lidt større, eller sådan noget, så vil den imellem de her to keyframes skabe en animation, så den lige så stille går fra det her punkt til det her punkt. Men det er ikke så overdrevet effekt, vi skal bruge. Vi går over til vores slutning af klippet, og så drejer vi den her rundt, så billedet, det ligesom, det bliver warplet lidt, ikke? Og size og amount, den behøver sikkert at slå til. Vi skruer lige size og amount lidt ned. Tag den på 20. Ja, 20 er en god en. 20 og 15. Og så sæt en keyframe, og så drej den rundt. Så nu har vi en et ret godt seende lava. Og til sidst, så er der bare nogle ekstra effekter. Så søger jeg på curves. Det er det for at boost forskellige farver i billedet. Så lige nu så har vi den på RGB, det betyder alle farver, rød, grøn, blå. Så hvis jeg skruer op her, så kommer lysstyrken frem. Vi skal have lidt lys ind i billedet. Så trykker du på indstillingerne, så tager vi det røde i billedet. Det skal vi også tage lidt op, fordi lava er jo. Og for dem, så er i After Effects, der kan du installere forskellige pakker og sådan noget. Nogle af dem koster penge, men der er en... Et firma, der hedder Red Giant, som laver nogle plugins, som du kan installere gratis, hvis du... Altså, en prøveversion. Og det gør jeg bare. Jeg laver bare en ny e-mail, og så installerer prøveversion hele tiden. Så det kan du godt. Og du prøver ikke bare at være din egen e-mail, men det vidste du. Det gør man ikke sådan noget. Men hvis du har en masse e-mail, så kan du basically have det her for evigt. Men så søger jeg på Chromatic Operation. Så kommer den her effekt frem, som om den er igennem en lens af en slags, og det er en effekt, jeg godt kan lide, fordi den ser bare sej ud. Så skruer vi lige ned, så den ikke er helt lige så dramatisk. Men så skruer vi ind under blur. Sløret her, der er lidt for sløret, og så skruer vi den her op. Så kommer der lidt mindre slør på. Men det gør sådan, at billedet bliver trukket lidt ud, og farverne bliver også trukket ud. Og der er en... De har også en effekten der hører med under de her pakker, der hedder Heatwave. Og den kunne du også bruge i stedet for Turbulent Displays, men den her, den koster så penge.
eller din prøveversion en del. Men det her, jeg kan lige vise en video af det, hvor den er lavet om til en MP4-fil, så viser jeg den på skærmen lige her. Og det er sådan, det ser ud.